Og de 200 mennesker med paraplyer, der er helt døde skide. Altså, så naiv må man ikke have lov at være. Er det ikke en tsunami, der kommer der? Det vil jeg skide på, jeg kommer herned for at bade, ikke for at høre på brok. Og med bikini. Det var en anden ting, der var ufattelig ufærdigt. En dag var det jo så varmt i Amsterdam, og hun valgte at gå rundt i bikini dernede. Er det ufærdigt? Nej, det tænker jeg ikke. Jeg tænker bare, at det er ikke så dyrt at lege sådan et vindue. Det er bare... Når du tænker, hvor dejligt ufærdigt i Amsterdam, der står simpelthen luder i vinduerne i Red Light District, og man tænker, kan det blive mere primitivt? Og det kan jeg da sagtens. Fordi der var et område, som hed Outerkirk, hvor der ligesom var kvinder, der var blevet degraderet til at stå. Så måske fyldte lidt mere af roden, end var planen. Så kan man sige, du der selv sidebær, Linda. Ja, bevares, men jeg står bare heller ikke at gøre mig til et vindue i nederdelen, der er så kort, at der kravler her op i pistrykken, men... Og det, der var lidt mærkeligt, det var, at så var der vinduespusser på. Og så det skal lade være med vinduesmand, hvis du skal tjene penge på nogen måde. Det er meget nederen ferie, generelt. Så er der er de der veninder, man ikke skal rejse med, tage i byen med, eller diskutere med, når de er stive. Og det er det samme med min veninde. Hun når til et punkt, når hun får noget at drikke, så kan hun ikke skændes med mig mere. Så siger hun ting som, jeg kan ikke skændes med dig, og der bare argumenterer med sætninger. Nej. Helt væk, ikke? Altså, hun klarer det også fint uden alkohol, det er ikke. Jeg spurgte hende en dag, har du nogen vatpinde? Og hun siger, nej, ikke friske. Det er det kun mig, der har den opfattelse, at vatpinde er noget, du bruger. Det er jo ikke noget, du bruger op til, når slidt sønder sammen. Altså. Og klar mave, så efter 17. gang lige til, at jeg godt i klar tur til Malaysia. Så tør jeg ikke at spørge på nogen tamponer, de er klar med. Og jeg har en, men den er så tørre i øjeblikket. Altså, jeg havde jo engang en roommate, der var så stiv til det faktum, at der allerede var en tampon op, og så bare fyrede lige op. Så det er ikke sjovt, der tager fejl. Det er faktisk bare morsomt. Så tror vi mobbede ham et år efter. Kæft, hvor det er. Jeg tror, jeg har været stiv det meste af mit liv, og det er en ret dårlig kombi, den der pædagogmedhjælper, som jeg også har været. Altså, jeg havde det, for det første var man møder kl. 7 om morgenen, ikke? Og man kommer der, og man er bare ikke for andet ædende, så man spy, og man er helt groggy. Og så er de der lortunger, er jeg ikke dygtig, og hun står for losset en fodbold i fjæset 5 gange i træk, ikke? Du er så dygtig, gå væk. Og børn er bare så umiddelbare, altså man ved ikke, hvordan de agerer. Lige pludselig så er det bare, du er fed, du er grim, du lugter. Det kan du bare ikke sige til sådan en dreng, når han begynder at ræle til der kælling, hvad hedder det. Og mit problem som pædagog er, at jeg kan ikke de der møgeunger, og man tænker, man bliver nødt til at vente nok, fordi jeg var selv sådan en møgeunge, pisse irriterende. Jeg så helt vildt meget op til min søster, fordi hun havde det fede nye musik på sit, eller Absolut Music 1, det. Men hun havde det der fede musik, og jeg måtte ikke komme ind på hendes værelse, så det var jo bare mig, Mongolas, der stod med mit eget bane. Det stod der mig. Ude foran hendes dør og bare lyttede sådan. Emma, ikke ganske i sted. Der er bedre at gå over i. Altså, ikke noget at sige til, at man blev losset i fæsen, når hun ville være der. Og det var her, det var dem, der stadig kunne huske den sang stejle. Og helt sikkert. Men der er så mange irriterende. Kender de der typer, der bare stiger på en, uden at sige noget? Altså, man sidder og prøver at slappe af, så kommer de hen. Og prøver sådan lidt diskret. Så kommer de bare tilbage igen. Så er sådan en pingvin, man bare vælter, så går vi op igen. Det er det der 11-tal, der står bare løber ned i resten af ostehavs, ikke? Og sidder bare og tænker, Malene, du er leder af den her afdeling, jeg er ikke taget sammen. De siger nogle virkelig, virkelig klamme ting. Der var jo en lille thailandsk pige, som ud fra Thailand, og hun var i hvert fald prostitueret. Hun havde så meget en helium-agtig stemme, ikke? Det der. Jeg har noget underligt inde i munden. Du Thailand, og det skal nok vente til. Altså, hvorfor skal jeg rode ind i det der, hvad er det, du har i munden? Det ved jeg heller ikke. Jeg fandt det i mit øre.
Så kan du starte med at fjerne dig for mig, i hvert fald. Og det er jo mit problem som pædagog. Jeg kan ikke tage de der unger alvorligt på nogen måde. Altså, hver morgen jeg kom med den der børnehave, så kom lille klamme med Mathilde løbende hen til mig og sagde, men så havde vi to, vi havde sådan fundet vores samlinger. Og så havde du alle køerne, så havde jeg alle grisene. 2 sekunder efter, så var der over sige nøjagtigt det samme til Mathias, ikke? Og man sidder bare med den der fornemmelse i maven, bliver det jo fucking start det her op og lege. Jamen, jeg var ikke bitter, men jeg kender bare de der typer alt for godt, ikke? Altså, store firmaplaner og røv og nøgler bliver det til, ikke? Altså, så spørger man alle de andre pædagoger, de har også en bundegård med, ikke? Jamen, skøge, altså. Jeg vil finde en anden institution, hvilken kan finde ud af forretning, ikke? Det er også virkelig fedt med de der drenge, der altid skal overgå hinanden. Det er helt vildt med. Men det der, min far er til din far. Der var en dag en af de der unger, der sagde, min storebror, han kan stå på skateboard, mand, uden at holde balancen. Det er flot. Der er lige noget, jeg rigtig gerne vil dele med jer. Den der joke med Thailands pige, der var prostitueret, den fortalte jeg til bryllup en dag, hvor der bliver det, man i komikerkreds kalder meget stille. Og jeg kigger ned bag til salen, så sidder sådan en 18-årig Thailands pige. Det blev virkelig dårlig stemning, meget pludselig, ikke? Og det er jeg virkelig ked af. Altså, jeg har ikke set, der sad prostitueret. Det var ikke så heldigt. Og kæft, du blev sur, altså. Smag til mavesur og luder, så må du godt nok nede igen. Altså, fordi det var bruden, det var lidt tavligt, men også. Jeg bliver også stemplet som et lidt upassende menneske, og det har jeg efter min mor. Hun er en meget bramfri type.